Mit navn er Jesper Sidenius, stifter af 360 Wealth, Danmarks førende rådgiver om opsparing i KS. Vi hjælper højtlønnede med at forvandle topskat til en opsparing med løbende udlodning, der gradvist minimerer afhængigheden af en høj løn. De næste 5 minutter vil jeg gennemgå, hvordan en KS-investering fungerer. Det vil sige selskabsopbygning, finansiering, drift, skat, risiko og dit udbytte. Grundlæggende er KS en forkortelse for kommanditistselskab. En selskabsform, der ofte anvendes til investering i sol, vind, skibe og ejendomme. Af skattemæssige årsager kan man maksimalt være 10 kommanditister. Hver med en begrænset hæftelse, hvorimod komplementaren, typisk et APS, hæfter ubegrænset. Et KS er skattemæssigt transparent. Ja, det betyder, at beskatningen resultatet sker hos investoren, ikke KS'et, da det ikke er selvstændigt skattepligtigt. Finansieringen sker typisk af en lokal bank, hvis vi taler sol og vind, og typisk på non-recourse vilkår, det vil sige alene med sikkerhed i aktivet og tilhørende kontorer og forsikringer. Ikke hos investor. Efter handelsomkostninger og udbyderhonorar lander projektet ofte på en finansiering på omkring 75%, hvorfor investorerne, i det her tilfælde med 10 millioner, skal indskyde 2,5 eller 250.000 hver. Driftsresultatet kan selvfølgelig variere det første år, afhængig af, hvornår du overtager anlægget. I det her tilfælde er overskuddet 300.000 efter omkostninger og finansiering, eller 30.000 per investor. De 30.000 bliver dog til et underskud skattemæssigt, efter at vi har afskrevet. Hvis du tager din løn og fratrækker arbejdsmarkedsbidrag, eventuel pensionsbetaling og topskattegrænsen, får du det beløb, du betaler topskat af, altså i det her tilfælde 269.000. Der er således plads til at udnytte hele fradraget i topskatten. Fradraget betyder med en marginalskat på 52, at du får 115.000 retur, hvilket igen betyder, at knap halvdelen af indskuddet allerede er betalt af den sparede skat det første år. Efterfølgende vil du i løbet af få år have hele dit indskud dækket ind af den sparede skat. Afskrivningerne vil dog falde, da saldoen løbende nedskrives med de årlige afskrivninger. For at opnå den ret til at fratrække det skattemæssige underskud, stiller skat dog nogle krav. Blandt andet, at du påtager dig en hæftelse, som minimum skal svare til det skattemæssige fradrag, der er i projektet. Det vil sige, at du skal have en resthæftelse ud over dit indskud. Du skal dog bemærke, at kreditorerne kun kan rette krav mod selskabet og ikke direkte mod den enkelte investor. Det vil sige, at et krav om indbetaling af en eventuel resthæftelse kun kan komme fra selve KS'et. Når du vurderer, om den risiko for hæftelsen er reel, er det vigtigt at sikre sig, at lånet, som før nævnt, er optaget på non-recourse vilkår. Udbyttet af en KS-investering er således, at du i 20-30 år kan høste udlodninger fra en investering, der ikke har kostet dig likviditet. Betingelsen er, at du betaler topskat og har læst det med småt, så du ikke tager risiko, du ikke er klar over. For så har du en opsparing, der uden at indvirke på din private økonomi, kan gentages hver anden, tredje år og løbende vil nedbringe din afhængighed af en høj løn, da dit løbende udbytte vil stige. Skriv dine spørgsmål eller kommentarer herunder, så vil jeg besvare dem hurtigst muligt. Tak for din opmærksomhed.